alle sammen. Vi vil gerne vise, hvordan man læser nogle varedeklarationer om Coco Pops og en juice. Nej, vi skal snakke om en varedeklaration, så om der står per 100 gram og per 30 gram. Fordi vi gør det nemlig på grund af, at de vil gerne have det til at se mindre usundt ud. Så det ikke ser så alt for usundt ud, så folk de ikke rigtig gider at købe det. Så, hej! Jeg vil bare lige sige, hvordan man læser en varedeklaration sådan. Og så for eksempel altid det, der står øverst, det er der altid mest af. Så for eksempel her, der står der energi øverst. Her, så det vil altid være det, der er mest af. Og det, der står nederst, det er salt. Det vil altid være det, der er mindst af. I dag skal vi snakke om sukkerpops. Vi skal lære at læse en varedeklaration. For eksempel energi. I den her er der 1612 kilojoule per 100 gram. Woohoo! Okay. Det er akavet det her. Men så tager I selfie sådan her. Ja, tager du ikke selfie sådan? Hej, hedder du Sofa? Nice. Aha, det her. Sukkerpops, og hvordan du læser en varedeklaration. For eksempel i den her Sukkerpops med, ja.